Velkommen til Landia. Vi er en dansk pumpeproducent, som er beliggende i Lem her i Vestjylland, midt mellem Ringkøbing og Skjern. Her har vi ligget faktisk siden 1933. Vi beskæftiger 95 medarbejdere her i firmaet og ca. 135 personer worldwide, hvis vi tager vores datterselskaber med. Vi producerer forskellige typer for pumper og omrører, fortrinsvis til landbrug, spildevand, biogas og forskellige fødevareindustrier. Landias produkter er produceret her på fabrikken i Vestjylland. Det betyder, at vi har nogle korte leveringstider. Det betyder også, at reservedel og service de er tilgængelige fra dag til dag. Vi tilstræber at lave nogle produkter af en rigtig høj kvalitet. Men en ting, det er selvfølgelig kvaliteten på produktet. En helt anden ting, det er kvalitet af den løsning, vi leverer til vores kunder. Landia er meget løsningsorienteret. Vi forsøger ikke kun at sælge en pumpe, vi forsøger simpelthen at løse den opgave, som vores kunder kommer med. Og det er noget, der ligger os meget på hjertet, og det er også derfor, at de folk, der arbejder med salg her, de alle har en praktisk eller en teknisk baggrund. Tusind tak, fordi du kigger med. Har du lyst til at vide noget mere om Landia, så gå ind og kig på vores hjemmeside.